sådan hernede. Skal jeg hjælpe med at få en ud, Emil? Nej. Det er selv. Den her, den er lille. Sådan her. Sådan her. Så er der vildt mange huse, der til at passe noget. Og så kommer vi i skole nu. Han går også stadig med derovre. Så. Det er skolen, far. Godt gå ind med. Og lige her. Nå, hvad starter vi med? Vi skal først starte med den her. Okay. Og så skal vi starte med den. Og så skal vi starte med den. Nå. Og så skal vi starte med det her. Og så skal vi starte med det her. Det er det, vi skal starte. Så skal vi til skruerne. Okay. Ja, der skal skruer i, så det kan hænge fast. Mm-hmm. Det stiller jo i deres farve, fordi der er jo huller i. Sådan en mere. For jeg sagde en mere. Det er okay, for jeg kan ikke lide. Jeg kan ikke. Men du må godt tage. Zombidus. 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 Lumpidus. Lumpidus. Så. Lad os have den. Så. Ha. Farvel, Edderkop. Nu skal du væk. Jeg fandt den, Fie. Har du fanget den? Ja. Ja. Skal jeg tage den? Yes. Er den lidt papiret? Ja. Den er en... Jeg kan ikke se noget. Nu er den væk. Den er helt væk, Fie. Jeg har taget den. Jeg har taget en edderkop. Besøger Solsikkegården. Det glæder sig meget til at møde alle gårdens dyr. Hej Tom, hej Jenny, kalder landmand Frede fra sin traktor. Er I klar til en rundtur? Det er derfor, jeg Dumpidum. Lumpidum. Spændidum.